start our forecast. Yum, yum. Besky, hey. Noodles. Asian kitchen. Cod noodles. Ugly silly. Me oxyku. Chinese. No, I did. Me oxyku. Asian. Beef. Det ved jeg ikke, hvad jeg heller var i. Vi får også snacks lige lidt. På filmsættet, så bliver man altså sult. Åh, oh, stativ. Er de gode lige her? Rasmus. Og så har vi også OL. Er de gode dem her? Nej. Hvad? Er de gode og gode dem her? Det knækker de. Jeg brugte den sidste gang. Okay. Kan bare kunne blive. Har noget, vi skal bruge? Fiskesnør. Og bang bang nogen. Lukker nogen, vi lige har fået med posten. Og med en podcast, en redde ved stræk i hånden.